Personerne i vores film. Mohammed bliver spillet af Anas. Gabriel bliver spillet af Mads. Mohammeds kone bliver spillet af Richard. Mændene, der sagde, at han var fuld af løgn, bliver spillet af Mads, Oliver, Richard og Jakob. Mohammed, hans gode ven, bliver spillet af Jakob, og fortælleren bliver spillet af Oliver. Hej, jeg kan fortælle lidt om Mohammed. Det hele startede i år 570, da han blev født af sin mor Aminha. Hans mor døde efter nogle uger efter hans fødsel. Da han blev 6 år, døde hans far. Og så blev han nødt til at blive opdraget af sin farfar, Abdel Muttalib. Mohammed holdt sig mere og mere for sig selv. Han tilbragte uger og måneder i ensomhed i ørkenen, hvor han slog sig ned i klippehuller for at tænke og bide. Pludselig en dag mærkede han, at han ikke var alene. Han så op i hulens åbning, og der stod en vældig lysende skikkelse. Det var englen Gabriel. Mohammed, du er Allahs profet. Du skal overtale folk til at tro på Allah. Det var englen Gabriel, der med torden råbte: Mohammed, du er Allahs profet. Du skal fortælle verden, at det var Allah, der skabte verden. Fra den dag blev Allah profeten. Igennem mange år fik Mohammed syner, hvor i Allah talte til ham om paradis og helvede, og om hvordan mennesker skulle leve på jorden. Jeg havde syner. Og alle han talte til mig om paradis og helvede. At man skulle opføre sig godt, ellers kom man ned i helvede. Alt dette blev skrevet i den hellige bog, Koranen, og den skulle alle muslimer følge efter. I Mekka begyndte Mohammed at fortælle om sine oplevelser i ørkenen. Og han fik mange tilhængere. Der var der også mange modstandere, der sagde, at han var fuld af løgn og ikke rigtig klog. Til sin verden så stor, at alle fik ham til at flytte over til Medina. Og jeg så ingen Gabriel. Hun talte til mig, og hun sagde, at jeg skulle overtale folk her i byen til at tro på alle, og I skal hjælpe mig med det. Er du sikker? Ja, jeg så det med mine egne øjne. Har du nogle beviser? Nej, men jeg så det med mine egne øjne. Du lyver! Hvorfor skulle vi tro på dig? Jamen, jeg så det med mine egne øjne. I blev nødt til at tro på mig. Jeg har fundet noget, du kan bruge. De må hjælpe os. Mærke, de blev helt sure på os og vrede. De vil næsten dræbe os. Hvad har I sagt? Nå, men jeg har haft en oplevelse i bjergene, men det kan jeg fortælle jer senere. Vil du, må jeg komme hjem til dig så? Ja, kom med. Okay. Kom med. Så en nat kravlede han over muren med sin gode ven for at søge sikkerhed. Dette skete i år 622. I Medina blev han godt modtaget og fik lov til at prædike. Efter nogle år blev han byens leder, og i år 630 vendte han tilbage til Mekka.
kirket. Nej, det må I ikke. Hvorfor? Fordi det er et urent dyr og beskidt. Undskyld, høje Mohammed, fordi jeg ikke troede på dig. Jeg tilgiver dig, og jeg tilbyder jer. Tak. Nu kæft, Jacob. Jeg gider ikke snakke om Rita, fordi Rita, hun er bare klam. Og hun er fandme en lille fucking luder, du.